Hvad er en stat? En stat er et område med fælles styre, hvor der er arbejdsfordeling, og der skal også være voldsmonopol. Det er vigtigt, at der er voldsmonopol, for ellers så vil de fælles love, som der også er, ikke blive opretholdt. Og desuden er det meget vigtigt at sige, at det her samfund, der er, det skal være anerkendt af andre samfund rundt omkring, så de har diplomatiske forhold. Så Danmark og ordet dansker. I 1500-tallet der blev danskerne betegnet, eller omtalt første gang. Blandt andet af Prokopius, som var en græsk historiker, og han omtalte os som Danoi. Og så er der også Jordanes, som var en historiker, og han omtalte os som Dani fra øen Skansa, som højst sandsynligvis var Skåne. Og så også det viser, at danskerne måske først kom til Danmark i 1500-tallet, hvor der også var en masse store folkevandringer. Og så i 800-tallet, der fik Danmark, eller der på oldnordengelsk blev det omtalt som denne mærk og det nærmærk, som var så Syd- og Nord-Danmark. Og så Danmark, altså selve ordet Danmark, det var noget tyskerne navngav os, eller landet. Og det betyder danernes mark eller græsområde. Så nu fortæller vi lidt om tegnene på, at Danmark er ved at blive en stat. For eksempel nogle af de ting, der er blevet bygget, og så også hvorfor. Og først så er der Olgerdide, som blev bygget i midten af 100-tallet efter vores tidsregning. Og den er 12 km lang, og den går hele vejen fra Åben Rå til Tinglev, og den blev bygget af 90.000 store egetræer. Og det her viser jo ligesom også, at der har været et tegn på en slags sådan, samfund med en leder eller noget struktur, fordi det har jo krævet organisationer, sådan, for organiseret det her arbejde. Og der har formentlig også været en arbejdsdeling, hvor for eksempel kvinderne blev derhjemme og passede børnene og lavede mad til mændene, mens de så arbejdede på at bygge det her. Og så har de store drenge nok også hjulpet med at fælde træer og transportere dem. Og der så har sandsynligvis også været en form for infrastruktur, fordi de her store egetræer har jo også skulle sådan, transporteres. Og 100 år senere der er der også blevet bygget et andet dige, som hedder Ævold, på næsten samme størrelse. Og både Ævold og Olgerdide er bygget efter sådan romersk inspiration, hvilket som formentlig tyder på, at de sådan danskere, eller i hvert fald de mennesker, der boede i Danmark på det tidspunkt, også har rejst rundt, så de kender noget til blandt andet Rom. Dannevirke. I 737 blev Dannevirke opført. Det er en cirka 10 km lang vold, som startede ved Slien, en sø i øst og sluttede flere kilometer væk i vest. Dannevirke har selvfølgelig haft en militær betydning, men volden blev også brugt som en markering i landskabet. Nu kunne man se, hvor kongens magt gik til. Dannevirke er så lang, at den må have krævet mange mænd til at bemande den. Så det store mandskab og arbejde var endnu et tegn på en stat. De første byer. De første byer i Danmark kom til i starten af 700-tallet. Hedeby, Ribe og Aarhus var blandt de første byer. Byerne var organiseret med lige store jordarealer, som var adskilt fra hinanden med grøfte. Der var plankebelagte hovedgader og kajanlæg. Til at starte med blev byerne brugt til sæsonhandel, men senere fik handel en meget større rolle. Byernes organisation og planlægning var et tydeligt tegn på, at der var en større magt, der styrede området. Så er der Kanhavekanalen, og den ligger tværs over Samsø, og den blev bygget i år 726. Den er 11 meter bred, 500 meter lang og 1 meter dyb. Og den er foret med egestammer for at holde bredderne på plads. Og det er også på grund af egestammerne, man ved, man kan datere præcis, hvilket årstal den blev bygget i. Samsø det ligger nord for farvandet mellem Fyn og Sjælland, hvor der foregik meget sejlads og handel. Og derfor er kanalen strategisk godt placeret, da den giver mulighed for at styre sejladsen i det danske farvand. Med Kanhavekanalen behøvede skibe ikke at sejle hele vejen udenom Samsø, men kunne nu sejle lige igennem. Kanalen har været hårdt arbejde, ligesom Olgerdide, og krævet stor organisation og en vis form for arbejdsdeling. Det har også været et meget stort arbejde at skulle begynde at bygge kanalen, specielt med de værktøjer, man havde dengang. Så kanalen må have været brugt ofte. Altså, du har ikke bare bygget den her kanal for at bruge den en gang om året eller noget. Det er nok, ja. Også det, at den har været brugt så ofte, så har der højst sandsynligt også været en form for vagttjenester eller militærkontrol, som har holdt øje med vandet i Store og Lillebælt. Og også den her udviklende skibsfart har givet mulighed for handel og begynde bydannelse,
Og man kan også småt begynde at tale om en stat. Og det styret, eller sådan kongemagten, eller hvad der nu var på det tidspunkt, har haft både sådan militær kontrol og samfærdsel og kommunikation. Ja. Skibe. De skibe, man fandt i Roskilde Fjord, var hurtige, sejlbare og manøvredygtige. De blev styret med et stort ror, havde køl og førtes frem ved hjælp af sejl eller årer, og sejlet var på dette tidspunkt en ny opfindelse i vikingetiden. Skibene var krigsskibe, og på dette tidspunkt havde skibsteknologien nået et højt stadium i vikingetiden. Skibsfundet er det største samlede skibsfund i Europa, og de viser, at Roskilde var en driftig handelsby. Skibene var også forudsætning for vikingernes succes i Danmark og Europa, da det var vandet, der bandt Danmark og Norden sammen. Englands togter. I årene mellem 1994 og 1013 udførte Svend Tveskæg hvert år togter mod England. England var på dette tidspunkt i politisk opløsning og ikke i stand til at gøre en effektiv modstand. De prøvede flere gange at købe sig frie ved udbetalinger til vikingehæren, og det styrkede vikingerne, som til sidst kunne erobre England. Og det er et klart tegn på Danmarks magt som en stat. Men man ved stadig ikke i dag, hvordan lille Danmark erobrede England. Ja, så er der Jellinganlægget. Og det var Harald, som byggede en kæmpe gravhøj til sin far Gorm, den gamle. Og han formede så også en skibsform rundt om, bygget af store sten. Og dengang så var pladsen, eller graven, Jellinganlægget i hvert fald, det var hedensk. Og det var så også Harald, som satte den store runesten til minde for sin far Gorm og sin mor Thyra. Harald var en god politiker, og den store runesten var som en propaganda. På stenen står der, at Harald satte stenen som minde om Gorm og Thyra, og at han var konge over Norge og Danmark. Det er et tegn på, at Harald havde en meget stor magt, og stenen sørgede også for, at han blev husket i eftertiden. Man kan sige, at en leder kan bygge sådan et stort monument, altså både gravpladsen og stenen, er et tegn på begyndelsen på en ret stærk stat. Og senere så blev der tilføjet på den store runesten, at Harald gjorde danerne kristne. Og man ved ikke helt, hvorfor at Harald sådan lod sig omvende til kristendommen. Men det kan enten være på grund af kristendommens godhed, eller også så kunne det være fordi, at der lang tid var meget pres fra Tyskland om, at Danmark skulle blive kristne. Og så lå der måske også en økonomisk og politisk fordel i det for Harald, da mange handelsmænd i Europa var kristne. Måske var det også omvendingen også grunden til, at Harald lavede den store runesten, eller i hvert fald for tilføjet, at han gjorde danerne kristne, og på den måde viste han omverdenen, at Danmark virkelig var blevet kristne. Skibsformen, som Harald havde bygget rundt om Gorms grav, de sten, den er også blevet ødelagt, og sten er blevet spredt tilfældigt rundt, og Gorm er også blevet flyttet fra sin grav, og så er blevet begravet ned under kirken på kristen vis. Det er nok også noget, Harald har gjort for at vise udlandet og selve Danmark, at de virkelig bare er blevet kristne. Ja. Billedet viser en rekonstruktion af Ravningebroen. Og Ravninge Egebro blev bygget i 979, samtidig med de 5 andre trælleborge, som også var bygget af Harald Blåtand. Man ved ikke, hvorfor broen blev bygget, men den ligger ret tæt på Hærvejen, så det har højst sandsynligt været for, at Harald og hæren har haft en genvej over Vejle Fjord. Broen har sikkert også været i brug ret ofte, da det har krævet mange ressourcer og energi at få bygget broen. Og det har nok heller ikke været til ære for befolkningen, men nok til kongens fordel. Ravningebroen var 1 kilometer lang, og man har brugt, hvad der svarer til en hel skov til at bygge den. Og det har taget rigtig lang tid og krævet en hel del mandskab, som også skulle have sin mad. Det, at Harald har haft så mange ressourcer og magten til at bygge sådan et her stort byggeri, er også tegn på en stærk stat, da det kræver utrolig meget organisation og magt fra en ene hersker. Broen var også teknisk rigtig godt bygget, og hvis vi ser på billederne, så kan vi se, at der er en stor geometrisk systematik i broen, og der har været overblik over byggeriet. Broen rådnede væk efter 50-60 år, så det eneste, man sådan har tilbage fra broen, er den del af bropillerne, som har været nede i jorden. Og hvis man kigger på bropillerne, så kan man se, at afstanden mellem dem har været meget præcis. Så der har været stor præcision og overblik, når man har bygget broen. Og det er jo også et tegn på en stor stat, at man har kunnet bygge sådan noget her. Ringborg, ofte kaldet Trælleborg, er fæstningsanlæg fra vikingetiden i Danmark.
Vi har fundet 5 ringborg: Aggersborg, Fyrkant, Nonnebakken, Trelleborg og den nylig fundne Trelleborg, Vallø, Borgring ved Køge i Østsjælland. Borgene er alle blevet opført i den samme tidsperiode under Harald Blåtand. De ligger strategisk godt baseret til at forsvare sig ikke mod udenlandske fjender, men til at forsvare sig mod os selv. Der er religiøs tumult i Danmark på det her tidspunkt, og nye idéer og skikke strømmer til Danmark, hvilket fører til ustabilitet, som Harald skal sikre sig mod. Det vil sige, at han prøver at opfylde voldsmonopol. Da Danmark blev omvendt til kristendommen, holdt Harald med den tyske kirke. Hans søn Svend Tveskæg holdt derimod med den engelske kirke. Den engelske kirke var fjender eller sådan konkurrenter med den tyske kirke, og der opstod derfor fjendtlighed mellem Svend og Harald. Det danske folk tog på togter til England, og mange bosatte sig der, og derfor favoriserede danskerne den engelske kirke frem for den tyske, og derfor holdt det danske folk med Svend. Svend ville også gerne integrere sig med England og på den måde udvikle togterne. Svend indsamlede guld i England og betalte det danske folk til at gøre oprør mod Harald. Dette styrkede kun folkets forhold til Svend. At der har været en konge, som har kunne sejle hele vejen over til England og samle guld ind og har kunne samle sådan hele befolkningen til at gøre oprør mod sin far, er et bevis på, at der har været en ret stor form for organisation og styre, hvilket er tegn på en stærk stat. Og også det, at der har været en søn, som har overtaget sin fars position, og at det ikke bare var hvilken som helst anden, er også tegn på, at det er en stærk stat. Den stærke stat. Under ledelse af først Valdemar den Store og bagefter hans søn Valdemar Sejr voksede en stærk stat frem i Danmark. Denne tid er kaldet Valdemar-tiden. Kirken havde stærke bånd til kronen, især efter Absalon, kongens bedste ven og hoved for kirken. Desuden havde kirken været en vigtig administrativ arbejdskraft for kronen. Af de munke, der arbejdede for kronen, har Saxo nok været den, der er mest kendt. Han skrev bogen Danernes bedrifter, men man skal nok tage oplysningerne med et gram salt, siden han var betalt af danerne, og nok også har været lidt bange for dem. Ikke det, mindre er det en stor bedrift, og det er der en national epic, og tyder på en stærk stat, når den ikke bare har behøvet at vise sig frem, men også prøvet ligesom at skrive en bog om det, som bliver vist til udlandet. Jordbog, det er en centralisering af Danmark. Det er en jordopgørelse med henblik på skatter. Det viser, at der er en stærk stat, at den ikke bare har ressourcer til at opgøre, hvor meget jord den har, men også kan finde ud af at skrive det ned og opdrive skatterne på jorden. Der har også været stærke diplomatiske bånd, for uden dem, så vil du ikke være i stand til at kræve noget jord. Altså, hvis ligesom andre nationer også har gjort krav på det, så vil det have været noget skidt. Jyske lov er det første forsøg på en national lovgivning i Danmark. Den samler befolkningen, som førhen har været en masse små høvdingedømmer, der har været troskab mod en konge, til en samlet befolkning. Hvilke årsager har der været til, at der vokser en stat frem småt i Danmark? Det, der starter med at ske, det er, at befolkningen den bliver samlet under 1 krone, hvor den førhen har været en masse små høvdingedømmer. Ja, og vi begynder også at tage på, vi har taget på vikingetogter, og vi begynder ligesom at blive mere globaliseret og snakke mere med omverdenen. Harald omvendte også danskerne til kristendommen. Og siden vi nu er kristne, så kunne vi så også udvide vores handel, og ja, så vi er bare blevet en stat.